til den her video. Ting med kæphest. Først kommer vi her til kæphest. Nej, her. Det er, hvem er det? Det her, det er blætsrødler, mener jeg. Og det her, det er Hector, og det der, det er Rose. Hvem har du været til stævner med? Hector. Skal du snart til stævner mere? Ja. Med hvem? Det er med Blæt og Hector. Så kommer vi videre til hovedtøjet herhen og tøjlerne. Det her, Det er Blæt, eller bare sådan dele et. Og så har jeg også, jeg kan ikke lige finde, men jeg har et helt andet rogetøj også til Blæt. Det kan jeg bare ikke lige finde. Hvad er det her? Det er det helt, eller jeg kalder det måske det helt original rogetøj, fordi det er jo det, jeg vandt Danmarksmesterskaberne i kæphest spring på tid med Hector på det her rogetøj. Og hvad er det her? Det her, det er bare sådan en tøjle eller sådan noget. En tøjle, man kan have på til det her. Og det her, det er selvfølgelig et træktøj. Og så kommer vi videre til rosetterne her. Ja. Det her, jeg var faktisk et stort stævne i går. Hvor jeg også var med. Hold den her. Der vandt jeg den første roset. Så var jeg med. Ja. Lige her, der var det, at til det der stævne. Så vandt jeg lige det der. Og så kommer vi videre til her. Det var mit allerførste stævne, jeg var med. Det var en afslutning. Ja. Og det her, det var bare sådan en velkomstroset til Danmarksmesterskaber. Ja. Og hvad er det her? Nej, vi tager en lille. Det her, det er andenpladsen. Andenpladsen i Danmarksmesterskaberne. Sejt. Og hvad er det her? Det er den førstepladsen i Danmarksmesterskaberne. Det er voldsomt flot. Og prøv at se her. Så lige den der på Hector. Og så. Det her, det er en medalje. Og så. Her, den hang her på Hector. Men jeg kan ikke lige få den på. Så får lidt fint. Så kommer vi videre til poser. Det er bare lige noget. De her to striler her. Så er det faktisk nogle her, man kan ræge håret med. Og så er der noget foder med gulerødder og sukkersnaller og æbler og nogle tomater, kalder jeg det. Det er bare nogle gulerødstriner. Og så og vi har lige den pose, jeg plejer at bruge til kæphest. Ja, men det her, det er alle hendes ting til kæphest. Og jeg har også lige nogle andre ting, men de kan vi ikke lige finde. Og så Danmarksmesterskabet her. Men det er alt for den her video. Vi ses. Adios, amigos.